Hej, Lis fra Mengs Univers. Her til morgen, så stillede jeg spørgsmålet, hvad er egentlig forskellen imellem energi- og kropsmassage, massage og healing? Hvordan adskiller de sig egentlig lidt fra hinanden? Hvad får man ud af det forskellige? Det vil jeg fortælle lidt om her, og jeg tager også Qigong med ind, fordi der sker der en helhed. Vi starter med energi- og kropsmassagen. Et er, at energi- og kropsmassagen har en afspændende effekt på hele systemet. Men energi- og kropsmassagen er også, og massage generelt, designet til at arbejde fysisk med kroppen, arbejde med muskulære spændinger, arbejde med problemstillinger i kroppen, altså hvor din bevægelsesfrihed den er hæmmet, og hvor du går rundt med nogle smerter på den ene eller den anden måde. Det kan være skulder og nakke, det kan være lænd, det kan være ben, det kan være hoved. Vi ved alle sammen, at vi lige pludselig kan være forhindret i vores måde at udfolde os på. Massage er en kropsbehandling. Altså der arbejder man fysisk på kroppen. Jeg arbejder fysisk på kroppen med at afspænde de steder, hvor der er muskelspændinger. Og jeg tager hele kroppen med i bevægelse, fordi jeg også arbejder med meridianbanerne, og jeg ved, at når vi afspænder meridianbanerne, så giver det også et øget flow af qi ud til musklerne, så de afspænder samtidig med. Så når vi arbejder med massagen, så er det simpelthen den fysiske del, der hvor kroppen bliver bearbejdet fysisk, så den igen kan finde ind i sådan en balance, en tilstand af at opleve den her velvære og føle, at man har det godt, føle, at man kan bevæge sig mere frit, og de der irritationer, de nedtones. Så massagen, det er meget den fysiske ting, der hvor vi arbejder med kroppens tilstand, altså kroppens bevægelighed. Så er der healingen. Og healing, det er jo et energiarbejde, og derfor bliver det mere, mere sådan substansløst, hvis man kan sige det sådan. Altså det bliver sværere at definere, fordi når du arbejder med healing, så er det ikke at gå ind i en muskelspænding og bearbejde den, så er det at arbejde på vores underbevidste planer, vores ubevidste planer, men også vores energiplaner. Så når vi arbejder, eller når jeg arbejder med healing, så arbejder jeg i dit energifelt. Altså jeg arbejder med hænderne enten på kroppen, eller også væk fra kroppen. Det er lidt forskelligt. Men via mit energifelt, der kan jeg fange det, der ligger i dit energifelt. Og du kender helt sikkert det her med, at du nogle gange kan stå og bare vide, hvordan andre har det. Det er faktisk fordi dit energifelt, det fanger deres energifelt, og der sker en udveksling. Det er langt hen ad vejen det, der sker i forhold til healing. Det er det der med, der sker en udveksling, så jeg bliver i stand til at arbejde med dig og det, du har brug for i din healing. Healing går som sagt ind på de underbevidste planer, og det betyder også nogle gange, når man får healing, det kan godt være, at man ikke nødvendigvis ved, hvad man vil have healing til. Man har bare lige lyst til at prøve det, eller se, hvad det nu er. Men efterfølgende oplever du, at der sker nogle sådan helt små forandringer i dig selv, og det kan både være følelsesmæssigt og tankemæssigt. Og det er fordi, du på dine energetiske, vibrationelle planer er blevet bearbejdet, så du igen kan genskabe en balance i din vibrationelle felt, men også faktisk din frekvens er blevet mere fintunet til dig selv, så det gør, at du kan navigere på andre måder. Navigere, som du har lyst til. Og et er, at healingen arbejder på det energetiske, altså det vibrationelle, vores frekvens, og samtidig arbejder det også på det fysiske. Fordi når vi arbejder i vores energi, i vores underbevidsthed, når der løses op der i noget, vi ikke nødvendigvis ved, hvad er, så sker der også en fysisk afspænding i kroppen.
Så efter healing, hvor du ikke har fået massage, vil du faktisk kunne opleve, at for eksempel nakkespændinger er blevet mindre. Og det er simpelthen fordi, der sker en energioverførsel igennem hænderne. Fra det ene energifelt til det andet energifelt. Og der er mange, der taler om det der med at bruge sin egen energi eller ej. Jeg bruger ikke min egen energi, det er ligesom om jeg er en kanal, men ikke desto mindre er det jo mig, der står og arbejder med dig. Så jeg er i stand til at fange de signaler i dig, der har brug for at blive bearbejdet. Så et af jer arbejder med at lægge noget balance sådan fysisk omkring dig, i dine energifelter, det der er herude omkring, og det som vi egentlig interagerer med omverdenen med. Men jeg går også ind og taler med dit underbevidste jeg, taler i følelser, taler i tanker, og rigtig ofte taler jeg også højt, så du ved, hvad det er, jeg ser og får ind. Så når jeg arbejder med healing, så vil man nogle gange opleve, altså, at jeg sidder bare med min, du kan næsten ikke se det, men jeg sidder med min hånd her under nakken her, og her der sidder jeg faktisk rigtig længe. Og det er fordi, mens jeg sidder her, så arbejder jeg energetisk med chakraerne, som ligger langs rygsøjlen. Og når jeg sidder med mine hænder her og sidder i stilhed, så begynder der også at komme billeder op af ting fra dit liv, som på en eller anden måde har brug for at komme op til overfladen for at blive børstet væk, komme ud, men også blive bearbejdet. Så i healingen bliver det lidt mere sådan, ikke til at tage og føle på. Til gengæld bliver der en smule mere, som jeg ser det, dybde på, fordi vi kommer ned i nogle dybere lag af os selv. Og hos mig, der er det jo ofte, at vi arbejder i samtale, sådan at du også ligesom selv byder ind, fordi det giver faktisk en øget afspænding i kroppen. Men det er jo også muligt at få healing, uden man skal sige noget og bare ligge og slappe af. For det er ikke altid, vi faktisk ved, hvad det er, vi skal slippe. Men det slipper af sig selv, når det får lov til at blive bearbejdet. Så det her med forskellen på massage og healing, det er, at de begge to har til hensigt at bringe noget balance tilbage i kroppen. Bringe noget balance tilbage i den enkelte, bringe balance tilbage i dig. Og hvor massagen er meget på det fysiske plan, altså at man mærker helt kropsligt, der sker noget, så er healing ofte på både følelsesmæssigt, tankemæssigt og fysisk plan. Så det er der, man også ofte vil opleve, at der sker nogle små bitte forandringer, som næsten kan komme bag på en, hvis man kan sige det sådan. Men de sker i de underliggende lag af os. Så er der Qigong, healing i bevægelse, som jeg altid har kaldt det. I Qigong, forskellen på massage og healing, det er, at i Qigong, der gør du det selv. I de to andre dele, der er det mig, der arbejder med dig. Vi arbejder altid i fællesskab, uanset hvad, men der er du mere passiv. I Qigongen, der er du aktivt deltagende i din egen healing, og i virkeligheden også i din egen massage. Fordi det er jo sådan, at når vi arbejder her med både arme, ben, hænder, hoved, nakke, rygsøjle, ja, altså hele kroppen, ikke? Fødderne også, hænderne. Så er det faktisk, at vi både masserer kroppen, eller i hvert fald i forhold til vores øvelser her, så afspænder vi muskelgrupperne samtidig med, at vi styrker dem. I Qigongen er der også den dimension, at vi arbejder med vores organer, altså vores organer bliver bevæget, bliver masseret, når det er sådan, vi arbejder. Derfor kan man også opleve, at Qigong det sætter gang i fordøjelsen. Så når vi arbejder i Qigong, eller når du arbejder i Qigongen, så arbejder du med dit eget velvære i kroppen, med din egen healing, din egen massage. Og der er faktisk rigtig mange gode øvelser til at hjælpe til at låse op i lænden, låse op i nakken. Altså, ja, hele kroppen, fordi det også arbejder på vores energisystem, altså vores meridianbanerne, som er koblet til organerne og også til musklerne. Jamen, når de bliver bearbejdet, og der kommer en øget gennemstrømning,
så er det, at du også vil kunne opleve, at smerter og irritationer i kroppen, de nedsættes. Så Qigongen er virkelig en helhedsbevægelse, en helhedsting, fordi den tager hele den fysiske krop, men også energikroppen med i dens bevægelser. Fordi når vi arbejder med hænderne her, altså kører dem rundt, eller når vi for eksempel går bagud her, går ned, alt hvad vi gør, når vi bevæger os ud her, der er vi faktisk ude og arbejde i vores eget energifelt. Så det vil sige, i vores fysiske energifelt, vores følelsesmæssige, tankemæssige og også det, der kaldes det åndelige energifelt, der er vi hele tiden ude at bevæge tiden. Så det vil sige, at der, hvor vi måske har nogle huller, altså noget ubalance, det er vi sådan set ude at hjælpe os selv til at reparere og få tilbage i balance. Så Qigongen handler også om at bringe balance til os selv, både i krop, i tanker, i følelser og på det åndelige plan. Så spørgsmålet er jo selvfølgelig altid, hvad man skal vælge. Skal det være massage, fordi det er den fysiske krop, man gerne vil arbejde med? Skal det være healing, hvor det er både det underbevidste, men også det fysiske? Eller skal det være Qigongen, hvor du har det hele tilgængeligt i et, plus at du selv arbejder med hele dit velbefindende?